Man skal komme til Magets årsdag i 2019, fordi det er mødested for dansk produktion, hvor det er en festdag, hvor vi fejrer produktion og viser cases fra ølandske taler og vores egne projekter. Vi starter dagen med nogle vildt spændende perspektiv fra både Siemens og Tetra Pak, som viser, hvordan de bruger AI, kunstig intelligens, i deres egen produktion og til hjælp af deres kunder. Og så til sidst så præsenterer vi en række nye cases fra vores unge forskere, som er ude og arbejde med de danske virksomheder, både de store og også en række SMV-cases, vi kommer til at præsentere på dagen. For eksempel, vi har en forsker fra Aalborg Universitet, som arbejder med Søring, som er en SMV, som har arbejdet med at lave kundespecifikke produkter og prøve at automatisere hele ingeniørprocessen til at reducere både omkostninger og lave et mere innovativt tilgang til deres bestillingsproces. Vi også kommer til at fejre nogle dygtige forskere, som har igennem to priser sponsoreret af Automotorsfond med et totalt beløb af 500.000 kroner, som vil gives væk på dagen.